Hej 5. klasse. Vi skal jo arbejde med Game Maker, og det betyder, at vi skal designe computerspil, og vi skal jo finde ud af, hvordan vi installerer det her program, så vi kan arbejde med at designe vores egen computerspil. I modtager et link, som linker ind til en Dropbox, og i den Dropbox, der er et program, vi skal installere. Det kan være, at den popper op her og spørger, om vi kunne tænke os at blive medlem af Dropbox, og hvis den ikke gør det, så skal man bare trykke OK, og så trykker man her Download. Og så spørger den her, og så siger vi nej, det vil vi ikke, trykker ned i bunden, og siger det vil vi ikke, og så trykker vi download, og så downloader den altså vores fil hernede i bunden. Tillader jeg engang, det er helt i orden. Nu kommer jeg til at downloade 2, men det gør ikke så meget. De popper op hernede i bunden, hvis man bruger Chrome i hvert fald, Google Chrome. Og så skal vi altså have installeret den, så vi siger åbn, og så siger vi, at vi gerne vil køre programmet. Og så er installationen her meget simpel, man trykker next og next. Og så skal man trykke, jeg accepterer, I agree, det betyder, at jeg er enig med alt det her ballade, som vi jo ikke har lyst til at læse, fordi det skal vi ikke gøre, det springer vi let og lidt over. Og kommer altså videre her en gang, hvor vi kan se, at den vil have, at vi skal installere spillet. Og så siger den, om vi gerne vil gøre det, og det kunne vi godt tænke os ja. Og så trykker vi start, og så har den allerede installeret spillet, det gik super hurtigt. Så trykker vi exit. Og så når den er krydset af hernede, det er den i forvejen, så vil den altså åbne programmet, den launcher det. Det kalder vi, den åbner det. Exit. Og så skulle vi gerne have programmet åbent her, og vi siger, vi behøver ikke at opgradere det nu. Det vil den spørge jer om vi vil gøre det ene eller det andet. Vi vil gerne bare have lov til at køre programmet nu. Jeg har allerede åbnet en version af programmet her, men det behøver vi ikke at gøre. Så vi gør sådan her, og så har vi vores program åbent her. Og så er vi klar til at arbejde med Game Maker. Det her det var vores første tutorial, som handlede om, hvordan vi installerer programmet. Og den fungerer rigtig, rigtig fint. Så det kan I jo gøre nu. Og hvis I har brug for hjælp, så kan I jo spole tilbage i videoen og se, hvad det var, jeg trykkede på, og hvordan jeg gjorde, så I får installeret det rigtigt. Ikke også? Det der med, at man hele tiden spørger om hjælp, det kan være rigtig svært. Så derfor får I de her videoer til hjælp. Så pøj med det.